Oprettelse af en salgsfaktura. I denne video vil jeg vise, hvordan man opretter en salgsfaktura. Jeg vil demonstrere det på 2 forskellige måder, nemlig fra salgsfakturaoversigten og direkte fra kundeoversigten. Jeg vil i begge tilfælde oprette en faktura til kunden Kontorcentralen. Her er jeg logget ind med rollen bogholder, og i første eksempel vil vi lave en faktura fra salgsfakturaoversigten. Salgsfakturaoversigten finder vi over i menuen til venstre. I salgsfakturaoversigten trykker vi på ny oppe under båndet Start, eller trykker genvejstasten Ctrl+N. Vi skal nu finde kunden Kontorcentralen ved at lave et opslag i kundetabellen. Gør vi enten ved at klikke på pilen eller genvejstasten F4. Vi søger efter Kontorcentralen, bruger musen til at tildele eller trykker Enter. Vi har nu fundet Kontorcentralen, og alle informationerne er sat ind oppe i hovedet. Vi har muligheden for at tildele et eksternt bilagsnummer, som kunne være et rekvisitionsnummer, kunden ønsker at få påført fakturen. Her i eksemplet bruger vi 123. Salgshovedet er færdig, og vi vil nu lukke denne faktura, fordi jeg vil vise, hvordan man laver en lignende direkte fra kundeoversigten. Så vi lukker vinduet her. Ude i menuen til venstre ser jeg min kundeoversigt under debitorer. Finder Kontorcentralen i min kundeoversigt. Gør her. Og vælger salgsfaktura oppe under båndet Start. Klikker Enter eller bruger musen for at tildele de informationer, som vi får direkte ude fra kundeoversigten. På samme måde her vil vi tildele et eksternt bilagsnummer. Igen vælger vi 123. På samme måde er salgshovedet nu færdigt. Vi vil ned under linjer for at indtaste de varer, vi ønsker at fakturere. Så under linjer starter vi med at vælge typen vare. Vi tildeler en vare 1000, som er en cykel. Vi skal have en antal for at skrive det ønskede antal cykler. Der er sat tjek advarsel op på beholdning, så det vil vi få her for at demonstrere. Og som forventet får vi et tjek af varebeholdningen, og vi siger ja til, at den skal registrere varen. Vi er nu tildelt en linje til vores faktura, og i teorien er fakturen egentlig færdig. Vi har muligheden for, hvis det er ønsket, med en alternativ leveringsadresse. Det tastes ved under levering. Men i dette eksempel er fakturen færdig og klar til bogføring. Vi går op under båndet Start og vælger bogfør, eller bruger genvejstasten F9. Skal fakturen bogføres? Ja. Fakturen er nu bogført, og vi ville kunne finde den over under vores bogførte dokumenter ved at gå ned under bogførte salgsfaktura, gå ned i slutningen for at finde den sidste fakturerede, lægger her, åbner den ved at dobbeltklikke, og vi kan se, at det er vores bogførte faktura på de 4 cykler. Det var en måde at vise, hvordan man opretter salgsfaktura på. Tak fordi du så denne video fra Skanderby. Du kan se mere på skanderby.dk og nav.dk.